Ja, rolig. Følg med. Der er der ligger og sover, det er ikke soveteam, det er fysik. Nogen kan fortælle mig, hvad E er lige med MC i anden, eller... Hvad giver det her? Nej, det er... EM. Det er forkert. Nogle andre? Og så fast. Alt det middag er jo du nu. Der findes ikke et levende råd som du kunne gå. Tænd et lys for din afdøde på nu. Det kan ikke genoplive som du. Mor? Nok på arbejde. Har du med det der? Nej. Men jeg har det her. Så du klarer det for mig? Fantastisk. Vi sagde aldrig nej. Jeg brændte sammen med dig. Ville bare væk herfra. Min frøken Escobar. Jeg har ikke flere penge. Du skylder. Jeg har ikke nogen. Du skylder. Du var rig.